Vi skal faktisk ret meget høre. Vi skal have B. Satstop. Tæt på, nogen der skyder. Lige på. Tæt. Helt lige på. Han er helt færdig, John. Yep, der er han. Der er en oppe på taget til. Skal der Nej, lidt? lige foran. Nej. Det var Der er en fandme i oppe på orden, taget der. lige bagved os, bagved os. Han er væk. Der er en mere oppe, ovenover dig. En ind i huset. Det gjorde jeg godt nok. Ja. Ja. Gerne. Der er en der, vi kan skyde. Kommer med. Der er en heroppe, Åh, tæt på. Nej, Der er en mere. To mere. Au! Jeg er væk. Vi er inde. Hvad er der med? Der er en mere. Godt spillet. Run, Forrest. We have lost objective butter. Kører vi Suicide Squad til F. Og delen. Det virkede ikke. Og se der. Lige foran. Ah! We have taken objective Edward. Jeg kan også skyde med spredehavl åbenbart. We have taken objective George. Det er rasende godt lavet. Hvor skal vi hen, du? Ja, shit!